Goddag og velkommen til endnu en omgang Hillsong Kids Online. Velkommen til. Velkommen til. Hvor er det godt, at I endnu stadigvæk hænger ved. Ja, det er mega dejligt. Og hvis det er første gang, du ser med i dag, så kæmpe stort velkommen til Hillsong Kids Online. Sådan her. Velkommen! Det var et stort velkommen. Lige præcis sådan lidt der, I siger. Du er helt perfekt. Du er helt perfekt. Vi har nogle gode ting planlagt i dag. Nogle gode ting. Jeg synes, vi skal starte med lige at sige, at det er stadigvæk mig, selvom der er forsvundet. Åh ja, det kan godt være, at vores... Vores kære seere derude ikke kan genkende herre Rødskæg. Team Rødskæg er bare blevet til team. Ja, hun har været frisøren. Ja, det er røg. Det er stadig Josias, der er her. Bare rolighed som kids. Skal vi hoppe direkte over til krægerne? Lad os gøre det. Lad os se, hvad de har planlagt. Lad os se, hvad de har planlagt. Hej og velkommen til Siennes krægerne. I dag har jeg taget Luca med. Hej. Jeg kan ikke komme ind. Hvad skal vi lave i dag? Vi skal lave en fisk. Okay, hvad skal man bruge? En limsaft. Du har allerede sat det frem. Og en blyant. Lad mig gætte, en saks. Ja, altså en saks. Og en blyant, altså bare, ja. For en sikker skyld. Og viskelæder. Ja, og så en papir. Det er lige meget, hvilken farve det er, og hvor mange man har. Ja. Så vi starter med, at vi klipper en strimmel her. Sådan cirka sådan noget. Hvad skal man så? Så folder du det. Ikke sådan, ikke helt her. Det skal bare sådan bøjes der. Så tager du og nu er det mere lige. Så tager du og klipper sådan en finde. Men er det et tegne? Nå ja, så man bliver det her. Tegne. En finde. Skal man bare selv bestemme, hvordan den skal se ud? Ja. Tror okay. Jeg lever sådan. Og det bliver en grim en. Den ene er bare sådan større end den anden. Jeg har bare lovet en cirkel. Ja. Så skal man så. Så tager du saksen og klipper. Finden sådan kun her, du skal ikke klippe her. Det var det bare rundt om. Det her er lidt nemt og lidt svært. Sådan her. Ja, så når du har gjort det, så kan du sådan klippe en rund. Sådan fisk har det inden her, så den bliver sådan firkantet. Nå. Så du kan lave det. En rund fisk. Men den må også bare, den må gerne blive firkantet. Ja. Nu. Den her fisk er lidt skøv, men nu har vi en fiskform. Det ligner ikke en fisk. Nej, men vi skal først lime dem sammen. Så vi limer sådan finder halen sammen. Nå, så sådan der, hvor man har klippet? Ja. Nå, okay. Og husk, du skal ikke, man skal ikke sådan foldes helt, fordi så bliver den meget flad.
Så nu... Jeg elsker. Nu skal vi til... Skal vi lige med? Ikke nu. I hvert fald. Okay, så lægger jeg lige låget på. Nu skal vi til at tegne øjne på den. Øjne? Så du kan... Okay. Bruge en tus til det. Her er det en sort en. Eller du kan bare lime et hvidt papir på som øjne. Jeg tænker bare, at vi tegner på tus. Okay, den her er meget tyk. Jeg prøver bare den sådan som dig. Ja. Tak. Nå ja, man skal også tegne mund. Skal man bare tage en lille mål? Den er så. Tak. Den har meget små øjne, men altså, det må være fint. Ja. Så nu skal vi... Altså, nu kan vi lave armene, eller de andre finder. Ja. Hvordan skal man lave dem? Dem skal man... Man kan bare selv bestemme, hvordan de skal se ud, sådan, hvordan man former den. Så måske jeg vil have dem i en trekant. Jeg tegner lige først. Skal jeg sådan. Så skal man klippe dem. Det bliver nok meget svært at klippe dem sammen. Tror du ikke? Jo. Ja, jeg tegner den sådan her. Jeg ved ikke, om mine finner blev for små. Mine ligner bare regndrupper. Gør mine også. Det der er på. Ja, for mine er blå. Ja. De ligner meget regndrupper. Så når man har klippet dem, så kan man også tegne nogle mønstre på dem. Ja. Tror jeg tegner sådan nogle bølger. Jeg vil bruge en farve til det. Rød. Så. Så. De er meget små. Virkelig små. Så det vi skal til nu, nu skal vi lime den fast på fisken. Hvad det? Det gør du ved, at du limer spidsen deroppe i toppen. Skal de sidde sådan her? Ja, altså, det kan de godt, men de kan også sidde noget i bunden. Nå ja. Jeg tror, jeg også. Så nu har vi to fiske. To fisk, mener jeg. To fisk. Mm. Ja. Så nu kan vi også sådan dekorere dem. Gå i gang. Eller jeg tror faktisk, jeg vil bruge farver. En eller anden rødagtig. Har sådan en lille klar til. Sådan der. Sådan. Nu tror jeg, nu er jeg færdig med min fisk. Ja, det er jeg også.
en lille fisk. Jeg tror, at min skal hedde Bob. De kan hedde Bobine. Ja, Bobine. Bobine og Bob. Bobine. Og Bob. Hej, Bob. Hej, Bobine. Skal vi sige farvel nu? Ja. Nu kommer vi videre til studiet. Blup, blup. Jeg synes, de er blevet mega gode, de her små fiske. Det er bare nogle søde fisker. Og hvis man havde lyst, så kunne man faktisk lave en hel familie. Man kan lave en hel familie. Man kunne lave små babyfisker. Man kan også lave, det kan også være dem her, der bare babyfisker, og man lavede nogle, der var store. Det er rigtigt. Der er mange muligheder. Man kan lave alt muligt. Der er masser af muligheder. De er ret søde i hvert fald. De er mega søde. Bob og Bobine. Bob og Bobine. Bob og Bobine. Bob og Bobine, som det hedder. Hedder sådan kids. Vi kan godt lige snakke om gravmildhed. Det kan vi. Og det kan fisk, det ved jeg ikke, om fisk også godt kan. Det er jeg sikker på, at fisk godt kan. De elsker gravmildhed. Ja. Yeah. Jeg kunne godt tænke mig, at I tænkte over, at sådan kids, fordi det kunne være, at I selv tænkte, der står en der Bob på den her. Det var, at I tænkte, at de her fisk, de er egentlig rigtig fede. Sådan en skal jeg lave. Og det kan være, at du laver den sammen med din mor, eller din far, eller din søskende, eller en anden en, som du kender. Prøv at tænke over, at sådan kids, at man også godt kan opmuntre hinanden. Så kan man sige, din fisk, den er da blevet mega god. Hvor er du god til at klippe. Den er godt nok sødt smil. Ja. Man kan sige alle mulige pæne ting til hinanden. Flotte mønstre. Fordi Hedson Kids, det er noget, vi godt kan lide. Vi kan godt lide at være gavmilde med vores opmundringer, Hedson Kids. Aha. Det var smart. Vi kan godt lide at sige mange pæne ting til hinanden. Som, fed fisk. Ja. Den er godt klippet. Pænt hår. Pænt hår. Sødt smil. Man kan sige alt muligt pænt til hinanden, Hedson Kids. Prøv, giv det lige et skud. Ja. Sådan, bare lige sige et eller andet pænt. Nogle flotte skæl, din fisk har. Flotte finner. Lækre finner. Meget flotte finner. Sådan, Kids, det synes jeg, vi skal give et skud. Vær gavmild med vores opmuntringer. Ja. Løft hinanden op, Hedson Kids. Det synes jeg. Mega sejt, hvis jeg også. Og så skal vi selvfølgelig over til vores big word. Vi skal selvfølgelig over til vores big word. Og det betyder, Hedson Kids, alle sammen, op og stå. Op og stå. Den kommer her. Således elskede Gud verden, at han gav sin eneste søn, for at den der, som tror på ham, ikke skal gå tabt, men have evigt liv. Wow! Vi har evigt liv, vi har evigt liv. Wow! Vi har evigt liv. Johannes 3:16. Vi har evigt liv, vi har evigt liv. Vi har evigt liv, vi har evigt liv. For således elskede Gud verden, at han gav sin eneste søn, for at den hver, som tror på ham, ikke skal gå tabt, men have evigt liv. Wow! Vi har evigt liv, vi har evigt liv. Wow! Vi har evigt liv. Johannes 3:16. Vi har evigt liv, vi har evigt liv. Vi har evigt liv, vi har evigt liv. For således elskede Gud verden, at han gav sin eneste søn, for at den hver, som tror på ham, ikke skal gå tabt, men har evigt liv. Wow! Vi har evigt liv, vi har evigt liv. Wow! Vi har evigt liv. Johannes 3:16.
Jeg håber ellers, at I er ved at have lært den her, fordi ja. Den er god. Det er en rigtig god. Men lige pludselig, så kommer der en ny, hedder som Kids. Lige man ved ikke helt, hvornår, men jeg kan love jer, der går ikke lang tid. Nej. Der bliver arbejdet på fuld tryk. Ja, fordi og jeg skifter Big Word en gang imellem. Der kommer et nyt Big Word lige om lidt, hedder som Kids. Så nyd den, mens I har den. Den er der lige lidt endnu. Ja, giv den gas, mens den stod der. Men jeg kan love jer, det næste, det bliver mega godt. Og det glæder jeg mig til. Jeg glæder mig vildt meget til den næste. Ja. Så med det, så er vi faktisk, vi er lidt kortere i dag, hedder sådan Kids. Og jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der kan gætte, hvorfor vi kørte en lille smule kortere, end vi plejer. Kunne det have noget at gøre med, at vi også er begyndt at mødes? Vi er faktisk også begyndt at mødes inde i kirken. Ja, vi er nemlig så, fordi kirken har åbnet op igen. Hedder sådan Kids. Og så er det ikke online, så det er bare hedder sådan Kids. Så er det bare hedder sådan Kids. Hedder sådan Kids. Punktum. Live, måske. Yeah. Ja. Ja. Jo. Åh, det kan man godt det kan man godt. Ja, det synes jeg godt, man kan kalde det. Men det betyder faktisk. Hvis nu du sidder derhjemme og tænker, Hedson Kids Live, hvad er det for noget? Jeg kender kun Hedson Kids Online. Så er Hedson Kids, det er ind i Hedson, ind i vores kirke. Der samles vi alle børn, og alle voksne får lov til at samle sig. Voksne må også gerne komme med, men ikke sammen med os. Nej, vi gider ikke sammen med voksne. Vi vil kun være sammen med alle de seje børnene. Så vi samles, og så holder vi kirke sammen. Ja. Yeah. Og det er vi faktisk åbnet op for igen. Så det betyder, hvis du er i Københavnsområdet, eller hvis du er i Aarhusområdet, eller hvis du er i Aalborg-området. Aalborg-området. Jeg tror, alle er næsten... Næste søndag åbner Aarhus også, og så, så er hele Danmark faktisk åbne. Ja. Så kan I komme ind, og så kan vi holde gudstjenester sammen. Men bare rolighed, sådan kids. Vi er her stadigvæk online. Vi holder på. Ja. Så man kan begge dele. Man kan faktisk begge dele. Man kan komme ind til os, og så kan man også lige se det. Og så kan man, du ved, tænker, hvilken rejse man følger, det må man selv bestemme. Det må man selv om. Den kommer stadigvæk klokken 9, så man kan lige nå at se, inden man kommer. Eller man kan også, faktisk rigtigt. Man kan også... Man kan også bare se den efter. Den efter er nok egentlig bedre. Ja, man kan også se den næste uge. Man kan også se den næste uge. Hvis man lige savner hos Kids, så kan man lige sætte det på. Det er altså smart. Ja. Hvad skal vi så nu? Det vi skal nu, hedder Kids, det er, at vi skal lige et smut over og høre, hvad Nana har at sige. Hun har nogle rimelig gode ting at sige, så jeg glæder mig faktisk lidt til at høre prædiken i dag. Hedder Kids, den kommer her. Jeg håber, I sidder godt, hedder Kids. Jeg håber, I er klar til, at jeg godt lige kunne tænke mig at dele lidt mere. Det er, vi skal læse i dag en historie fra Bibelen af, og det er en mega god historie, og man kan også lære mega meget af den. Mega smart. Vi skal snakke i dag en lille smule om kærlighed. Er nogen af jer, der kender det ord? Kærlighed. Det handler om at elske hinanden. Og for os, der er kærlighed, det er ofte sådan noget, som man føler. Sådan noget, som man måske får man sommerfuglen i maven, når man er sammen med nogen, eller... Man bare ikke kan lade være med at smile, eller man bare bliver rigtig, rigtig glad, eller måske føler sig tryg, når man er sammen med nogen. Så kan det betyde, at man elsker dem, og at man har kærlighed til hende. Og jeg ved ikke, for jer er det måske mor eller far, I tænker på, når I tænker på nogen, I elsker, eller holder rigtig meget af. Måske det er en moster eller en onkel, eller måske det er en rigtig god ven over for skolen, eller for børnehaven, eller nogen for Hedson Kids. Det kan være alle mulige, vi føler kærlighed mod. Men i dag, der skal vi snakke om en helt særlig form for kærlighed. Vi skal nemlig snakke om Guds kærlighed til os. Og vi skal faktisk snakke om kærlighed, også når man ikke fortjener det. Fordi at vi skal i dag læse en historie i Bibelen fra det nye testamente om en fyr, der hedder Zakæus. Kender I Zakæus? Har I hørt om Zakæus? Måske I har, og ellers så kommer historien i hvert fald her. Zakæus han bor i Jeriko, og han lever på samme tid som Jesus. Og her der kommer Jesus altså igennem Jeriko. Han er på gennemrejse, og han kommer med sine disciple, og han... alle folk kender Jesus på det her tidspunkt. De ved, hvem han er, og de ved bare, at han er, du ved, menneskesønnen, og han er udført mirakler, og man vil gerne være venner med Jesus. Så i det, at Jesus han rejser igennem Jeriko, så er der en hel masse mennesker, der kommer. Og de samler sig for at se ham, og for måske at røre ved ham, eller et eller andet. De vil bare gerne møde Jesus. Og så Zakæus, han vil også rigtig gerne møde Jesus. Zakæus han er lidt lille. Lidt ligesom nogle af os. Jeg er også lidt lille. Måske nogle af jer også er lidt små. Og jeg ved ikke, om I har prøvet det, men hvis I står i en samling af store mennesker, så kan det altså godt være lidt svært at se, fordi man er lille. Noget andet om Zakæus, det er også, at Zakæus han har ingen venner. Ja. Zakæus han har ingen venner. Faktisk synes de fleste i Jeriko, at Zakæus han er en lille smule dum. Zakæus job, det er at samle penge ind. Han er skatteopkræver. Så han tager rundt, og han er chef for skatteopkrævningen, så han tager rundt og samler penge ind for folk. Og det her det er penge, som folk ikke rigtig vil give, men som de skal give for at bo i Jeriko. Og folk de kan ikke lide,
Zacchaeus. Måske en kommer til at tage lidt for mange penge. Det er der ikke nogen, der ved noget om. Men de kan i hvert fald ikke lide Zacchaeus. Det gode ved, når man er lille i sådan nogle forsamlinger, det er at have nogle gode venner, hvor man måske kan sidde på ryggen af dem. Det får jeg nogle gange lov til med Josias, fordi Josias er mega høj. Og jeg er ikke så høj, så nogle gange så løfter han mig op, så jeg kan se. Men Zacchaeus han havde jo ikke nogen venner, så han var nødt til at kravle op i et træ. Zacchaeus han finder et træ, og så kravler han op i det, og så sidder han der og venter for at kunne se Jesus. Så Jesus han kommer gående, ned igennem byen. Og så i det, han kommer til træet, hvor Zacchaeus han sidder oppe i, så stopper han. Så kigger han op. Så siger han, hey Zacchaeus, kom herned. I aften, der spiser vi hos dig. Så Jesus han går med Zacchaeus hjem. Folk rundt omkring, de begynder bare at snakke. Fordi der er ingen, der kan lide Zacchaeus. De synes, han er en dum mand. Og han er en synder, og han gør alle mulige ting, man ikke må og ikke skal. Og han følger ikke rigtig de rigtige regler og sådan nogle ting. Så de er sådan, hvorfor vil Jesus spise med ham? Alle ved, at Zacchaeus er ham her, den dumme mand. Hvorfor vil Jesus hjem til ham og spise? Og folk snakker virkelig i krone. Men Jesus han tager med Zacchaeus hjem og spiser, og han bringer frelsen til Zacchaeus hjem. Og Zacchaeus han vender sit liv 180 grader. Det er, når man vender sig. Hvis jeg sidder sådan her. Så jeg vender 180 grader. Så vender 180 grader. Men Zacchaeus han vender sit liv 180 grader, så han går fra at være den her mand, der tager penge fra alle, til i det han møder Jesus, og i det han lærer Gud at kende i virkeligheden, så begynder han at dele ud af det, han har. Han siger, at det jeg har, der vil jeg gerne give halvdelen af det til de fattige. Og hvis der er nogen, som jeg har snydt og taget for mange penge fra, eller gjort noget forkert ved, så vil jeg give dem det tilbage. Og ikke bare det, jeg vil give dem tilbage 10 gange mere, end jeg har taget fra dem. Så Zacchaeus, han i det her møde med Jesus, så lærer han altså meget om sig selv, og han bliver en god mand. Han bliver sådan en mand, som man gerne vil være venner med. Sådan en, der deler, som er gavmild, og alle sådan nogle ting. Og det kommer altså fra det her møde med Jesus. Og jeg synes, den her historie er mega sej. Og jeg vil gerne fortælle jer, hvorfor. Der er to ting. Zacchaeus-historien, var lige ved at kalde den. Historien her om Zacchaeus, den kan man altså finde i Lukas evangeliet, kapitel 19. Så hvis I gerne selv vil læse den, så kan I hoppe derind. Men der står noget sejt, der står i vers 5, der står der. Da Jesus nåede frem til træet, altså det træ, som Zacchaeus han sad i, så kiggede han op og sagde, skynd dig at komme ned, Zacchaeus. Gud vil, at jeg skal besøge dig i dag. Husk, vi snakker om kærlighed i dag, og jeg tror, det Jesus han viser her, det er, at det var ikke fordi, han gik igennem mængden og så Zacchaeus og tænkte, wow, en sej jakke han er på, ham skal jeg bare være venner med. Han ser bare mega sød ud med det store smil på. Nej, det var ikke så meget det. Det var mere, at han valgte at sige til Gud, hey Gud, vil du ikke vise mig vejen til, hvad jeg skal her i Jericho? Og så valgte han faktisk Zacchaeus. Han kunne have valgt alle mulige ting at spise hos. Han kunne have valgt nogen, som måske var sjovere at være sammen med, eller så sejere ude, eller jeg ved det ikke. Men han valgte Zacchaeus selv, fordi Gud havde valgt det for ham. Så han fulgte altså Guds råd, og sagde han, hey Gud vil gerne, jeg spiser med dig i aften, så derfor så gør jeg det. Det synes jeg er rigtig sejt, at man kan lytte til Gud på den måde og sige, hey Gud, hvem vil du gerne have, at jeg er sød mod i dag? Hey Gud, hvad vil du gerne have, at jeg skal gøre i dag? Og så hvis man virkelig lytter efter, nogle gange, så kan man godt høre ham. Ellers så gør han det meget tydeligt for en. Og det var det, han gjorde her for Jesus med Zacchaeus. Fordi Gud han vidste nemlig, at Zacchaeus havde brug for at møde Jesus. Han vidste, at hvis Zacchaeus han mødte Jesus, og hvis han mærkede den kærlighed, som Jesus kunne give ham, så kunne han altså blive en helt anden mand. Og have det meget bedre og være meget gladere. Så derfor så brugte Gud altså Jesus. Et andet sejt sted, der er i den her historie, det er nede i slutningen af det, der står der. Det er i Lukas evangeliet, kapitel 19, vers 10. Menneskesynden, altså Jesus. Menneskesynden er jo netop kommet for at opsøge og frelse de fortabte. Så kan I huske i den her historie, hvor alle folk begynder at snakke rundt omkring, og var sådan, hvorfor tager Jesus hjem til Zacchaeus? Hvad er der det for noget? Og alle de her ting. Det Jesus han i virkeligheden siger, det er, jeg er jo kommet for at frelse, jeg er jo kommet for at vise, hvad den rigtige vej er. Og dem, der allerede kender den rigtige vej, eller som er godt på vej, de har ikke så meget brug for mig. Men dem, som er fortabte, dem, som ikke ved, hvad de skal gøre, de har brug for mig. Og det var sådan en som Zacchaeus. Zacchaeus han var fortabt, før han mødte Jesus. Jesus han siger, hey, det betyder ikke noget, hvad I snakker om. Jeg er ikke kommet her for at være sammen med dem, der er populære. Jeg er ikke kommet her for at være sammen med dem, der allerede mener det samme som mig.
Jeg er kommet her for at frelse dem, der var fortabte. Og det var altså Zacchaeus. Jeg synes, vi kan lære to vigtige ting om kærlighed i den her historie om Zacchaeus. Og den første ting, det er, at vi kan måske nogle gange kigge på nogen, ligesom folk kiggede på Zacchaeus, og tænke, det er bare en dum dreng, eller pige, eller menneske. Han eller hun slår, råber, siger grimme ting, siger ting, man ikke må, som jeg ved hjemmefra, man ikke må. Alle de her ting, og vi kan måske tænke, dem der, dem skal jeg aldrig nogensinde komme i nærheden af, fordi de i hvert fald var mega dumme, og jeg behøver ikke noget med dem at gøre. Men jeg tror, at nu mere vi lærer Jesus at kende, nu mere får vi også lyst til at ligne Jesus, og nu mere kalder Jesus os til at ligne ham og til at repræsentere ham på jorden. Og en af de måder, vi kan ligne Jesus på, det er faktisk ved at se igennem de her ting og se, at vi kan faktisk vælge at elske andre. Det betyder ikke, at vi skal lade folk slå os eller kaste ting efter os eller sådan nogle ting. Men vi kan vælge, ligesom Jesus valgte med Zacchaeus, at sige, at selvom at der er måske folk her, der ikke kan lide dig, selvom alle de her ting, så vil jeg gerne vise dig kærlighed. Jeg vil gerne vise dig den rigtige vej. Og det synes jeg er en lidt en udfordring, fordi at Zacchaeus var ikke typen, der fik sommerfugl til at flyve ned i maven, ligesom jeg får, når jeg tænker på de mennesker, jeg elsker. Men derfor skal det godt være, at jeg er nødt til at vælge at elske nogen. Fordi det er det Gud, han måske gerne vil have. Ligesom Gud gerne vil have, at Jesus lærer Zacchaeus at kende. Det synes jeg er en lille smule udfordrende, men jeg synes også, at det er rigtig, rigtig sejt. Og jeg tror faktisk godt på, at hvis vi virkelig vil, hvis vi beder Gud om hjælp, så kan vi godt lære at elske nogen, der måske ikke helt ved, hvad det betyder at være elsket af Gud. Og så kan det være, at de opdager, hvem Gud er, og oplever alle mulige gode ting, og bliver meget gladere mennesker. Jeg synes i hvert fald, det er sejt, at vi har muligheden for at hjælpe Gud i det. Den ene ting, og den anden ting, vi kan lære fra den her historie, den her kærlighedshistorie, som vi får repræsenteret gennem Zacchaeus-historien, det er, at ingen som kids. Ingen er for langt væk fra Guds kærlighed. Ingen er for fortabte. Vi synger i vores big word, der synger vi, eller vi læser fra Bibelen, men vi synger det, at Gud han elskede verden så meget, at han gav sin eneste søn. Gud han elskede verden. Verden det er dig. Da-da-da-da-da. Og verden det er mig. Og Gud han elsker os. Lige meget hvem vi er. Der hvor vi måske ser dumme, onde mennesker, der ser Gud potentiale og kærlighed. Og det kan være, at du sidder lige nu og tænker, Gud han elsker ikke mig, Nana. Og så er jeg bare kommet for at sige, det gør han. Gud han elsker Zacchaeus. Gud han elsker din nabo. Gud han elsker dig. Gud han elsker os alle sammen. Nogle gange så betyder det bare, eller nogle gange så handler det bare om, at vi skal invitere ham hjem, ligesom at Zacchaeus inviterede Jesus hjem. Så skal vi invitere Jesus ind i vores hjerner. Så jeg kunne godt tænke mig at bede i dag, og hvis du sidder derude og tænker, jeg kunne godt tænke mig at lære Guds kærlighed at kende. Men jeg ved ikke helt hvordan. Så kan du bede den her bøn sammen med mig. Og så kan vi lære Guds kærlighed at kende sammen. Så hvis du kan være med til det, så bare der hvor du er lige nu, så bare bed sammen med mig. Gud skal nok høre dig. Kære far i himlen, vi takker dig bare for den gode far du er. Tak for din kærlighed, som kommer mod os, også når vi ikke fortjener det, far. Tak fordi du elsker os, og tak fordi du altid er for os. Jeg beder Jesus, at du vil komme ind i mit hjerte, og du vil tage bolig der, og du vil hjælpe mig til at blive gladere og rarere og bedre. Amen. Amen, hedder som kids. I er mega seje, og dem af jer, der har været den her bøn for allerførste gang, du er hammer, hammer, hammer sej. Og Gud, han elsker dig. Vi ses. Kærlighed. Også når vi ikke fortjener det. Også når vi ikke fortjener det. Ja. Som kids, det synes jeg var virkelig godt. Og det synes jeg virkelig, I skal prøve at huske på. Ja. Gud han elsker også lige meget hvad. Det er altså sejt. Det er mega sejt. To ting. To ting, hedder som kids. Kan I gætte, hvad de to ting er? Kan I efterhånden gætte, hvad de to ting er? Hvad er det? Hvad er det? Hvad kunne det være? Hvad kunne det være? Det er noget med... Er det noget med fiske? Nej. Nej. Noget med Grete? Nej, det kan ikke. Jeg tror... Nå ja, vi skal stadigvæk huske at passe på hinanden. Det er da det, vi skal, ved hvad? Der kommer noget håndsprit, der kommer fordi noget. Vi passer stadigvæk på vi hinanden. Vi passer stadig på hinanden. Og vi passer stadigvæk på, at vi ikke rammer bordet, når ja. Vi splitter. Fordi det kan ske, det kan ske vi selv den bedste. Men vi er altså blevet gode til at... Jeg synes, jeg... Okay, der er faktisk kommet lidt. Altså. Ja. Yes. Ja, vi bliver bedre og bedre.
Det er noget fedtet stads nogle gange. Det er det. Men det skal stadig køres hele vejen rundt. Hele vejen rundt. Tommelfingrene. Inden i hånden. Lillefingrene. Ringefingrene. Eller fingrene. Langefingrene og pegefingrene. Ja, lige præcis. Hele flokken. Hele flokken. Vi skal lige nusses lidt med noget sprit. Ja, det skal vi. Fordi at så passer vi stadigvæk på hinanden. Ja. Og så vil vi egentlig gerne bare lige slutte af med at bede. Ja, det vil vi gerne. Det kan vi godt lide. Og det gør vi således. Kære far i himlen, tak for alle, der sidder og ser med. Jeg beder om, at du passer på alle ude i stuerne, passer på deres familie, og velsigner dem med godt humør. I Jesu navn. Amen. Amen. Det var det her sådan lidt. Sådan. Forhåbentlig så ses vi sådan live, men også online. Men også online. Vi ses på alle mulige måder, Hanson Kids. Hej. Ha' det godt. Hej hej. For således elskede Gud verden, at han gav sin eneste søn, for at den hver, som tror på ham, ikke skal gå tabt, men have evigt liv. Vi har evigt liv, vi har evigt liv. Vi har evigt liv. Johannes 3:16. Vi har evigt liv, vi har evigt liv. Vi har evigt liv, vi har evigt liv. For så således elskede Gud, at han gav sin eneste søn, for at den hver, som tror på ham, ikke skal gå tabt, men have evigt liv. Vi har evigt liv, vi har evigt liv. Vi har evigt liv. Johannes 3:16. Vi har evigt liv, vi har evigt liv. Vi har evigt liv, vi har evigt liv. For således elskede Gud verden, at han gav sin eneste søn, for at den hver, som tror på ham, ikke skal gå tabt, men have evigt liv. Vi har evigt liv, vi har evigt liv. Vi har evigt liv. Johannes 3:16. Vi har evigt liv, vi har evigt liv. Vi har evigt liv.